havets planter, kan man sige. Og tang er egentlig også en alge. Alger er sådan en overordnet betegnelse, og under algerne har vi makroalgerne. Det er det, som folk ikke kender som tang. Og så har vi mikroalgerne, som er så små, så der skal et mikroskop for at se dem. Tang laver fotosyntese, og det betyder, at tang, ligesom planterne på landjorden, optager CO2 og bruger energien fra sollyset til at lave tangbiomasse, altså den tangplante, man nu kan se. Og så afgiver tangen også ilt, fuldstændig ligesom planterne på landjorden. Så tangen laver ilt til de fisk, der lever i havet og de andre dyr. Og noget af den ilt, den går faktisk også ud i atmosfæren. Så det ilt, som vi bruger, når vi trækker vejret, det kan faktisk også være lavet af en tangplante nede i havet. Der findes i alt omkring 400 forskellige arter af tang i danske farvande, og man inddeler det i 3 forskellige grupper. Grønne algerne, de er grønne. Røde algerne, de er sådan røde-lilla i farven, og brune algerne, de er brune. Og der vokser tang helt inde på det lave vand, men også ude, hvor vandet er dybere. Bare kun så dybt, som sollyset nu trænger ned gennem vandet. Faktisk indgår tang i rigtig mange af de ting, vi spiser, og de ting, vi omgiver os med. Tang indeholder vitaminer og mineraler og gode, sunde fedtstoffer. Og så indeholder det en helt speciel type af kulhydrater, sådan nogle stivelsesstoffer, som man bruger rigtig meget til at regulere konsistensen på vores mad. Du kan også lave din egen tangsalat, og det er nemt at gå ud og høste sin egen tang. Der er nemlig ikke nogen arter, der er giftige, så der er ikke noget, du skal passe på. Det kan være en god idé at lave tangsalat af blæretang for eksempel. Og hvis du lige hælder noget kogende vand over den her brune tang, så bliver den faktisk helt flot grøn. Så skærer du den lidt i små stykker og putter noget lækker dressing på, og vupti, har du en lækker tangsalat. Tang er en bæredygtig ressource, og man er faktisk begyndt at dyrke den en del steder i Danmark. Og når man høster tangen, så får man faktisk også renset havvandet. Når tang vokser, så optager det nemlig næringsstoffer, som nogle gange er et problem. De fleste har hørt om iltsvind. Og når man så høster tangen, så får man fjernet næringsstoffer fra havet. Så faktisk, når man laver en tangmark til havs og høster derfra, så efterlader man tangmarken renere, end før man startede med at dyrke tangen. Jeg håber på, at vi i fremtiden kommer til at bruge den bæredygtige tangressource endnu mere, end vi allerede gør i dag.